Hallo, jeg er fra Zambia, og velkommen til Extreme Announcement. Jeg er Christian Poulsen, og det her det er Jesper Grønkjær. Og vi er på vej til VM, og så vi skal lige træne lidt. Og vi har faktisk også købt en ny spiller. Han er fra Zambia. Han er mega god. Han er fra Zambia. Jeg var helt sikker på, at jeg kan ramme den der container herfra. Og så var jeg skide godt. Det var selvfølgelig helt med vilje. Jeg skulle bare lige se, om I har på den. Vi prøver igen. Ja, det var selvfølgelig også bare lige for at se, om I var vågen. Vi prøver igen. Super godt, det var sådan, det skulle gøres. Mega godt. Kom så. Yes, yep, yes. Så, yeah. Ja. Så, nu er det din tur. Hvor din bror egentlig har været? Hvad laver du, mand? Hvad laver du? Jeg er fra Zambia! Hvad laver du, mand? Hent den bold. Hent den bold nu. Zambia! Nu! Hent den bold. Afsted. Kom så. Ja. Kom. Og se her. Se her. Så skal vi se, om vi kan ramme den der. Den der. Så. Ja. Se, om vi kan ramme den i. Ja. Væk. Ja, mand. Ja. Så er det dig. Så er det dig. Kom så. Yes. Zambia. Yeah. Så er det dig, Zambia. Zambia! Zambia! Ja, jeg tror simpelthen, det er nok træning. Nu går turen til Sydafrika. Vi går sammen. Christian! Synes du det her er sort? Skulle du prøve at tjekke Short Studios på YouTube og blive fan af os på Facebook? Zambia! Denmark.